Okay, jeg er næsten lige kommet hjem fra skole. Ikke rigtigt. Men for cirka 20 minutter siden. Ja, den her lille shorts video, den kommer bare egentlig... Eller den kommer til at handle om, hvad jeg laver, når jeg kommer hjem fra skole. Så ja, lad os komme i gang. Allerførst så gik jeg over i køkkenet. I køkkenet så jeg lige, der var sådan noget lækker lige kage derovre. Og så har jeg spist et stykke og et halvt. Ja, det ved jeg. Og så, det er egentlig det, jeg har lavet. Så har jeg snakket lidt med en af mine venner. Eller veninder. Og nu skal jeg lige... Det kan godt være, at I ikke lige hører, hvad jeg sagde, da det lige var hurtigt, men det er fordi, at det tog meget lang tid, så det var bare lige, hvis jeg bare lige gjorde det remote. Men så tager jeg lige noget til min skoletaske, og så, ja. Så tager jeg lige den her på. Så tager jeg min drikkedrink og madpakke og med min skoletaske. Så stiller vi det bare lige her. Nu bliver det altså lige hurtigt igen, så det kan godt være, at I ikke kan høre, hvad jeg siger, men jeg taler alligevel. Så er det normalt mode igen. Men jeg vender tilbage, når jeg spiser det her. Så nu er jeg færdig, så skal jeg ud og så være en af mine venner. Hej hej.